Efter påskesamtaler i Vesterbøllekirke er vi nu taget til Aulum Kirke. Indenfor sidder sognepræsten og venter til nye samtaler i præstens værksted. Men inden, lad os da lige kigge os lidt omkring i Aulum Kirke. Så byder velkommen igen her i Aulum Kirke. Velkommen til præstens værksted med Leif Mortensen. Leif, sidste uge snakkede vi jo om Peter. Peter, som fornægtede Jesus, men som blev taget god igen. Og på søndag, der er det så pludselig et nyt billede, vi skal have frem. Det er billedet om den gode hyrde. Vil du ikke læse prædiketeksten, inden vi tager fat på vores samtale? Jo, og den står jo i Johannes Evangeliet, som også sidste søndag. Og der står i Johannes Evangeliets 10. kapitel sådan. Så kom festen for genindvielsen af templet i Jerusalem. Det var vinter, og Jesus gik rundt på tempelpladsen i Salomos søjlegang. Der slog jøderne ring omkring ham og spurgte, hvor længe vil du holde os hen? Hvis du er Kristus, så sig os det lige ud. Jesus svarede dem, jeg har sagt det til jer. Og I tror det ikke. De gerninger, jeg gør i min fars navn, de vidner om mig. Men I tror ikke, fordi I ikke hører til mine får. Mine får hører min røst, og jeg kender dem, og de følger mig. Og jeg giver dem evigt liv, og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Det, min far har givet mig, er større end alt, og ingen kan rive det ud af min fars hånd. Jeg og faderen er et. Det er vel en tekst, hvor vi igen må sige, her er folk, og de kræver beviser. Ja. Men er det ikke svært at få bevist netop noget om troen? Jo, tro bygger jo ikke på beviser. Og slet ikke på beviser, som sådan tanken og fornuften siger om, at de holder. På den anden side, så er tro jo ikke en tro ud i den blå luft. Og tro er jo tillid, og tillid til en person. Og kristen tro er tillid til personen Jesus. Og når Jesus her taler om sine gerninger, så er det jo som tegn på, at det han siger, det er også, for nu at sige det på den måde, holder vand. Og er værd at lide på og tro på. Men der spørges jo, hvis du er Kristus, så sig det lige ud. Hvorfor siger Jesus det så ikke lige ud? Altså han laver det sådan lidt i omsvøb ind imellem. Ja, det er jo, vi er jo i den tekst her, der er vi jo før Jesu død og opstandelse. Og vi er, det er en af teksterne, som hører til inden påskens begivenheder finder sted, som det nu skal prædikes over efter påske. Og der er jo det ved Jesus, mens han levede sit jordeliv, at han fremtrådte på en måde, så at han kunne angribes. Han fremtrådte på en måde, så han ikke umiddelbart var til at kende. Det kaldes for messias-hemmeligheden. Der var ved Jesus noget, som gjorde, at tanken ikke sådan uden videre kunne få det til at passe med, at han var Guds søn. Det kræver tro, men det kræver først og fremmest Helligånd og Helligåndens åbenbaring. Og der var der så nogen, der under åndens lys og vejledning kom til den overbevisning, der går Messias, der går Guds søn. Og her i Johannes evangeliet siger Jesus det jo meget tydeligt i nogle af kapitlerne. Jeg og faderen, vi er et.
Jesus siger det jo tydeligere end så mange andre steder, at den, der vil se Gud, må se ham. Det er ved at se Jesus, man ser Gud. Det er ved at møde Jesus, man møder Gud. Jesus er Guds ansigt. Jesus er Guds tolk. Men spørgsmålet er jo så, når han er Guds ansigt og Guds tolk, hvis ikke vi hører det, så hjælper det vel ikke noget? Nej, det gør det ikke. Og der er jo givetvis, den situation, Jesus taler ind i, er jo givetvis den, at der er nogen, der ikke vil se, og ikke vil høre, og ikke vil komme til den erkendelse, at Jesus skulle være Guds søn. Det var jo anstødeligt, når Jesus sagde, at han var Guds søn. Ifølge den jødiske opfattelse, så ville Messias jo se helt anderledes ud, end Jesus gjorde. Ja, det var vel noget af det, som faldt i deres, for deres blik, da han med indtoget i Jerusalem. Altså, det var ikke den konge, de havde forventet. De troede, det var en, der skulle komme på en fin hest. Han kom på et æsel. Ja. Han ville ikke være den her sejrende konge, sejrskongen og krigerkongen. Nej, og der er det jo også, vi har billedet af Jesus, der græder på æslet, fordi at mens han tiljubles, så ved han godt, at de jo egentlig har misforstået situationen. Og i påsken er der jo så mange ting, som er kors for tanken. Det, at Jesus dør på korset, bliver jo netop i Johannes evangeliet understreget som Jesus sejr, eller Guds sejr. Det var en sejrdød, han døde. Eller for nu at tage det med Paulus' ord, hvor Paulus siger, at det, der sker, da Jesus lukker øjnene, det er, at han afvæbner magterne og myndighederne og stiller dem åbent lys til skue. Og det vil jo så altså sige, at da Jesus udånder, der er det ikke, at han taber og mister og lider nederlag, men at det er i virkeligheden den store sejr. Det er vel også noget af det, man samtidig diskuterer, når vi ser et krucifiks med Jesus på korset, at nogle gange bliver det afbildet som den sejrende Jesus, og andre gange som den lidende. Ja. Og det er jo de to forskellige holdninger, der er. Ja, og det har man jo op gennem kirkehistorien. Der har været forskellige tider, hvor man har haft fokus på de forskellige sider af Jesus skikkelsen, og netop derfor også har forskellige billeder af ham på korset for at udtrykke forskellige tanker i den retning. I teksten her siger Jesus jo også, at de behøver ikke at have en hel masse skrubler over, hvem han er og så videre, for gennem hans gerninger vil de erfare, at det er Guds søn. Men det forstod de vel heller ikke altid? Nej, så var jo ved Jesu liv og virke, var der jo noget dobbelt. Altså, det skinner igennem og glimter igennem i mange situationer jo, at her er mere end et menneske, her er det Gud selv, der træder ind på scenen. På den anden side, så er det også mange meget menneskelige træk ved Jesus og ved det, han gjorde. Og det er jo det med Jesus, at han træder frem på en måde, så han kan angribes, og han kan misforstås. Han træder ikke frem i klarhed, sådan som vi kunne ønske det. Det hører den tid til, at han kommer på himlens skyer, og hvor enhver skal kunne se, at nu er det sejrherren, kongen Jesus, der kommer. Men under sit jordeliv, der fremstår han på en måde, så han kan misforstås. Der var vel også på den tid mange falske messiaser? Det er jo det. Og der kan de have en angst for, er han en af dem, eller er han den rigtige? Ja. Og derfor skal man jo heller ikke gøre det til, at det kun var ond uvilje, når de havde vanskeligheder med at se, om det var Guds søn. Der var i meget af den måde, Jesus fremtog på, der må tanken stå af og sige, det stemmer dårligt overens med det billede, vi har af Messias. Og billedet, de så havde af Jesus, det var jo også, at det var Marias søn, det var en tømmers søn. Og ja. Det kunne de jo heller ikke forene sig med. Nej, det kunne de netop ikke.
Og for at få det andet billede af Jesus som Guds søn, så måtte der åbenbaring til. Det at færdes i sådan en usikkerhed, det kan vi jo også gøre lidt af i dag. Altså, der er også et kirkeligt supermarked, synes vi næsten, når vi ser os omkring år 2012. Der er mange, som beråber sig på at have den evige sandhed. Men der er kirken vel også en af mulighederne, vi skal ture og stå for det, vi står for. Ja, det skal kirken. Hvordan gør vi det bedst? Hvordan markerer vi os som kirke ud i samfundet? Fordi nogen siger jo, at det er en privat sag, men vi skal vel ture og gå i mission, som det hedder. Det er jo kirkens, det er jo det, kirken er her for. At træde i karakter og gå i mission for at udbrede den kristne tro. Der tror jeg da nok, at man kan sige om kirken, at den under tiden ikke altid fremtræder med den frimodighed, den burde have. Kirken skal jo forstå og tale ind i tiden, men den skal også forstå, hvor dens budskab hentes. For en ting er at tale ind i tiden, men den skal ikke tale tidens besked. Nok tidens sprog, men ikke tidens tankegang. Der vil kirken jo på mange måder skulle danne modkultur, eftersom den kristne tro jo ikke sådan ligger i forlængelse af almindelig menneskelig tankegang og fornuft, men ofte er netop på tværs af det, der tænkes. Og når Jesus så siger her i teksten, jeg er den gode hyrde, jamen så skal vi jo sætte fokus på, at vi har trods alt en, der træder frem og siger, jeg er hyrden, og det er mig, I skal følge. Ja, Jesus havde jo en frimodighed til at sige, her er jeg, og det er mig. Det kunne vi måske godt lære en del af, og ture melde klart ud, at Jesus er Guds søn. Jesus er sandheden, som det er så næste søndag, teksten handler om det. Jeg læste også, at får er jo, jeg ved ikke om vi må sige, de er dumme, men får ved ikke, hvor de skal gå hen. Men til gengæld så ved de, så kender de hyrdens røst. Og der kan vi jo sige, bare vi ikke er nogen dumme får. Yeah. For hvis ikke vi kender hyrdens røst, og vi ved nu her, ifølge den her tekst, hvem er den gode hyrde, jamen så går vi ikke det rigtige sted hen. Nej. Det gælder jo om at komme til at kende hjerteslaget i de bibelske beretninger, så man kan høre, hvad der er sandt og hvad der ikke er sandt. Kende pulsen i de bibelske beretninger, så man kan høre, om det er noget, der ånder og øser af de bibelske skrifter, eller det ikke er det. En hyrde havde tit tre ting med sig, når han gik ud på marken med fårene. Han havde sin hyrdestav, han havde hyrdekæppen, og så havde han sin hyrdetaske. Sådan hørte jeg en søndagsskolelærer fortælle det en gang. Hyrdestaven, jamen det er jo til at vandre med, til at give foran et lille bitte dask, men hyrdekæppen, det var måske, hvis de var ved at komme helt på afvej, så fik de lidt hårdere slag. Og i hyrdetasken, ja, der havde han sin proviant. Er det ikke det, vi også har brug for i dag? Og få øje på, hvor er hyrdestaven, hyrdekæppen og hyrdetasken? Jo, det er et godt billede på tre ting, som det er vigtigt at have som målsætning i sin måde at være kirke på. Hvad vil du især lægge fokus på for menigheden, der sidder hernede på bænkene, ud fra sådan en tekst som den her? Der er jo i vor tid så meget snak om Gud Fader, som sådan et konturløst billede af en, som man ikke rigtig ved, hvem er. Men Jesus understreger jo netop her i teksten, at enhed med faderen, og det vil jo også sige, at den, der ser ham, ser Gud. Den, der hører ham, hører Gud. Der var for år tilbage en person, der skrev en bog, der hed Gud ja, men Jesus, og det var den tankegang om Guds tro uden Jesus. Og der tror jeg vil lægge vægt på, at kristendom er tro på Kristus, og det er gennem Kristus, vi møder Gud. Med disse ord siger vi tak for samtalen her i præstens værksted i Aulum med Leif Mortensen. Nu er der lukket op for søndagsteksten, og næste uge er vi tilbage med en ny samtale her i præstens værksted. Der ser vi på vejen, sandheden og livet.